Sayo. Velkommen til den store finale i det her vanvidsprojekt, vi har givet os i kast med. Statsborgerskabstesten, eller indfødsretsprøven. Ja, vi har jo ikke taget højde for, at hvis vi tager fejl her og er tvunget til at flytte et andet sted hen, at så skal vi til statsborgerskabstest i et andet land. Og jeg har bare på fornemmelsen, hvis ikke vi kan den her, så kan jeg ikke se, hvorfor jeg skulle kunne den schweiziske, for eksempel. Jeg ved ikke, det er et naivt projekt, vi har kastet os ud. Det er dumt. Det er jo det land, vi ved mest om. Hvis ikke engang vi ved noget om det, hvilket land ved vi så noget om? Ja. Nå, men lad os krydse fingre. Ja. Eller i hvert fald... Jeg ved ikke, jeg tror ikke, det hjælper at krydse fingre. Skal vi tage den næste? Ja. Undervisningspligt. Hvor mange års undervisningspligt er der i Danmark? 10 år. Folkeskolen er undervisningspligtig. 10 år. Børnehaveklasse eller 0. klasse, og så hvilken er din... Jeg tror, det var 9 år. Men hedder det 10 år, så når, hvis man tager... Ja, 0. Okay. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 9. Ja, okay. Ikke? 10. Og jo. Ja. Jo. Hvornår indførte Danmarks paskontrol ved grænsen til Tyskland? Det gjorde de i... Gjorde de ikke det allerede i december 2015? Det vil sige januar 2016. Det er også noget flugnivri. Det er jo også, det er jo komplet, altså, når det ligger så tæt der, ja. Det er jo et åndssvagt, det er jo et lortespørgsmål. Og det, de reelt set skriver der, det er, til dem der sidder til statsborgerskabstesten, det er, hvornår bliver det sværere for jer at komme til Danmark? Det var ikke, at få sent på den, bare for meget i sin. Hvornår kunne I ikke komme ind nemt? Det er det, de spørger om. Så måske ved de egentlig det med den bedre end os. Vi ser januar 2016. Stærkt. I maj 2016 blev konferencen Women Deliver afholdt i København. Hvem er protektor for konferencen? Det tror jeg, at kronprinsesse Mary er. Okay. Fordi de andre, de er ikke særlig... De er kult nok. De er sgu ikke gode nok til sådan noget. Skal vi ikke sige hende? Det er Marie, men... Tror du? Jeg ved ikke hvorfor. Jo, sige Mary. Det vil være de andre kender heller ikke. Altså, det er hende, man kender. Så selvfølgelig også måske dronningen, men ja. Statsministerens død. Hvilken tidligere statsminister døde i en høj alder i marts 2016? Det gjorde Anke Jørgensen. Ja. Og det var der, hvor en god socialdemokrat er en død socialdemokrat. Yes. Det var ham der, DF'eren. Fra, jeg kan ikke huske, hvor han var fra. Fra DF. Fra DF, ja. Rigtigt. Ej, nu begynder det lige noget. Hvilken nordamerikansk statsleder besøgte Danmark i april 2016? Det gør den kanadiske. Gjorde han? Ja. Hvad hedder han? Flinkefyr. Ove Flinkefyr, eller hvad sagde du? Det gør han nu. Ove Flinkefyr. Nej! Jeg synes, det lige havde været der. Nå. Det var det. El Presidente de Mexico. Jeg håber, vi har talt forkert, og i virkeligheden har vi... I virkeligheden har vi kun svaret, men jeg er altid bange for, at det var det syvende forkerte svar. Åh gud. Harald Blåtand. Hvad fortæller den runesten, som Harald Blåtand rejste i Jelling omkring 1965? Det er indført kristendommen. Ja. Hvilken dansk restaurant fik sin tredje Michelin-stjerne i februar 2016? Der er jo lige den her... restaurant, som lige har fået en, som har en masse Michelin-stjerner, som har fået en sur smiley. Det er Garani. Det er Garani. Det er den med ham der, hvad hedder han? Rasmus. Måske, jeg ved ikke. Tror ikke, det er den? Men jeg ved, at der var en krog, der ligesom... Men den har sgu ikke fået sin tredje. Det er sgu Garani med tre. Okay. Jeg tror, at Solod Kro har fået en måske. Det er bare, det er ikke noget, jeg ved noget som helst om. Skal vi sige Garani? Jeg er spændt på det her. Ja. Jeg tør ikke trykke. Jeg er også usikker på, hvor mange fejl jeg tør ikke trykke. Ja, det gør jeg. Vi har endda svaret 10 forkert. Vi har svaret 10 forkert. Rigtig godt gået. Den er der næste gang. Det er flabet at sige til folk. Det er flabet at sige til indvandrere, der gerne vil. Men lige tilbage til det her krigsramte land. Pisse godt gået, men den gik ikke. Bedre held næste gang. Bedre held næste gang, eller i næste land, eller... Okay. Hvor tager vi hen? Jeg skal ikke bruge det her, men jeg skal. Kan man jo bare hæve sit pas i stykker, hvis ikke man skal bruge det? Du skal jo bruge det, du skal jo afsted. Nej, jeg skal ud af landet. Nå ja.
Men du kan ødelægge det, så sige, at at jeg ikke kan komme at du ikke har et pas, så du bliver nødt til at blive i Danmark. Hvem vi tager imod? Kæft. Hvor tager man ind? Sverige. De er heller ikke. De er fandme endnu bedre mod kvinder, end jeg har hjemme. Jeg vil til et kvindeundertrykkende land. Ja, det må vi sætte os ind i, og så kan vi eventuelt lave en video om det. Om kvindeundertrykkelse. Hvor det er bedst, hvis man gerne vil undertrykke kvinder. Ja. Udover i gymnasiet. Men tak for, at I så med på den her statsborgerskabsrejse, det nogle gange har været. Ja. Læs lidt op på, hvis I sidder derude, indvandrere, få læst op på det. Det er altså ikke noget, man kommer sovende til. Nej. Det er sgu ikke. Vi ønsker jer alt held og lykke, og håber, at I får sådan et her. Hej.